dynamisk foroverbøjning. Så sæt dig godt til rette på yogamotten. Igen her kan man lige trække ballerne en smule tilbage, så du kan sidde på sædeknudene, få det her lille kip frem med bækkenet, så ryggen kan være ret. Start du med at føre dit højre ben ud til siden, bare lige til du mærker en aktivering af inderlåret. Bøj det venstre ben og sæt venstre fod på indersiden af låret. Drej så overkroppen med ret ryg, så du kommer lige ned over det strakte ben. Når du mærker en udånding, fører du langsomt overkroppen ned over det strakte ben. Bare dertil, hvor kroppen giver lov. På indåndingen gå langsomt op igen. På udåndingen kom langsomt ned over benet. På indåndingen gå langsomt op. Udåndingen kom ned. Og indåndingen kom op. Fortsæt her efter dit eget åndedræt. Og man får ikke nogen medalje for at komme hele vejen ned med næsen ned mod benet. Du er her bare lige der, hvor du skal være. Så længe du kommer ned og mærker det her stræk på haserne og for indelåret. Og vi får stimuleret hernede omkring underlivet. Der er et par stykker mere. Det kan være, at du begynder at få lov til at komme en lille smule længere ned. Uden at du presser kroppen til det, men fordi den nu er mere tryg i bevægelsen. Du mærker højst sandsynligt også her et godt stræk ned omkring lænden og den nederste del af rygsøjlen. Mærker det nok også i hofterne. Tag lige en enkelt mere. Og når du er klar, gå langsomt over kroppen op. Stræk nu venstre ben tilbage her. Sæt igen fødderne parallelt med hinanden. Og lige benene mærk, at kroppen har brug for. Inden vi gentager her til modsatte side. Nu er det venstre ben, vi drejer ud til siden, så vi lige mærker en aktivering af inderlåret. Bøjer højre ben, sætter fodsålen mod inderlåret. Mærker igen lige den her rette ryg. Og når du er klar, drej overkroppen i retningen af det strakte ben, så du kommer lige ned over det strakte ben. Vend på din udånding, og når den melder sig, så kom langsomt frem. Indåndingen kom langsomt op. Udåndingen kom ned. På indåndingen gå overkroppen op. Fortsæt her efter dit eget åndedræt. Sænk ned på udåndingen. Og rejs dig op på indåndingen. På udåndingen klemmer vi også kroppen sammen, så her giver det mening, at vi tømmer luften ud. Og med indåndingen skaber vi igen plads til åndedrættet. Det kan sagtens være, at du oplever det enten er nemmere eller sværere her til modsatte side. Det kan være, der er strammere haser her, eller stramhed omkring lænden, eller inderlåret. Eller det føles nemmere. Tag lige et par stykker endnu.
Mærk igen, ryggen er ret. Og du kommer lige ned over benet. Der er lige den sidste. Når du er klar, gå langsomt over kroppen op. Stræk begge ben ud og ryst benene. Mærk, hvad kroppen har brug for.